Så efter at have set på vores træningsvideoer, kan jeg godt se, at det ikke går med tape på hjelmene, når vi er så mange samlet. Så derfor har jeg lavet sådan nogle små, bitte kofter her, broderet løver på. Jeg så det, Mette, hun har lavet, så jeg bare broderet helt vildt tårligt, og så gjorde det meget hurtigere end hende. Eller har jeg måske snydt? Det ved jeg ikke. Og jeg malte dem på. Jeg var snydt. Men det er lige til at trække over hovedet, og så over hjelmen. Og så hjelmen på. Og så, eller man kan også bare trække den over hjelmen selvfølgelig. Men lige til at trække over hovedet, og så kan man slås. Der er 6 styk, så dem tager vi med til Aalborg næste gang, vi slåser. Så bliver vi fri for det med klistret. De er nemmere at tage, nemmere at tage på, nemmere at tage. Og det er noget stof, som jeg har til at ligge ovenpå, som er lidt anderledes. Det er sådan lidt noget lidt stærk stof af noget. Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad det er for noget stof, men det er godt i hvert fald. Så er vi alle glade. Juhu!